Jeg skal pitche for Seed Capital, som er den største danske venturefond. Hvis jeg var dig, så var jeg ved at være der, hvor jeg trykkede hårdt på at køre med cashflow-posten. Men her var de bare sådan et, de synes, at Eats var svært at skalere. Bare sådan et, vi har fucking bevis, vi kan skalere det helt vildt meget, mand. Denne serie er sponsoreret af Economic. Og hvorfor så det? Jo, fordi vi i Go Little, ja faktisk før Go Little overhovedet blev til Go Little, har brugt Economic til at holde styr på noget af det, jeg hader allermest, nemlig tal og regnskaber. Og i takt med, at vi i Go Little er blevet flere ansatte end bare mig selv, så er det der med at udbetale løn altså også blevet ret omfangsrigt. Og det er bare ganske kompliceret sådan helt manuelt at holde styr på ATP og feriepenge og alt det der andet, der hører til en lønudbetaling. Og derfor, ja, så bruger vi i Go Little nu dataløn, der er fuldt integreret med Economic. Så nu er det altså en hel del nemmere at sørge for, at alle får, hvad de skal, og til tiden. Så skal jeg bare sørge for, at der er penge nok på lønkontoen. Det er straks en hel del mere kompliceret. Så er jeg på vej ind til Vækstfonden for at få afslag. Ja, det ved jeg får, fordi det har de skrevet til mig. Jeg er ikke helt lige så rasende, som jeg var, da jeg fik mailen, men jeg er altid sådan lidt. Nå, jeg håber selvfølgelig, at jeg får en eller anden form for idé om, hvad vi ligesom skal gøre bedre for at være interessant. Om ikke for dem, så i hvert fald for nogle andre, så på den måde er det jo forhåbentlig meget god input til, at det er sygt irriterende, men altså. Og se, hvordan det går. Og selvom jeg gerne vil filme mødet, ja, så har jeg desværre, ligesom på investeringen, fået afslag. Men det går egentlig ganske fint, mødet, selvom vi langt fra er enige om potentialet for Go Little. Så, done. Det var sgu et langt møde. Altså, vi var klart ikke enige. Og det er virkelig sjovt, fordi altså kæft mand, det skifter, hvad man får at vide. Det er sådan helt slinger. Og så sjovt, fordi så var jeg til møde med en anden fond, og der synes de Eats var fedt, og når jeg sådan har talt med angel-investorer og sådan noget, så er de bare sådan, Eats er mega fedt, og har super fede tal og alt muligt. Men her var de bare sådan et, de synes, Eats var svært at skalere. Bare sådan et, vi har fucking bevis, vi kan skalere det helt vildt meget, mand. Altså, vi har en LTV-CAC på 4,5. Vi har en conversion for trial to paid på 50%. Vi vækstede vores free trial sign-ups i januar med 400%. Og vi holdt vores acquisition cost. Jeg kan simpelthen ikke se, hvordan at det kan være svært at skalere. Nå. Men altså, det er jo bare, nu sidder jeg bare her helt indebrændt. Sådan er det jo. Og så skulle vi finde ud af, hvad var ligesom vigtigst, hvilken hest var vigtigst, er det penge, eller er det brugere? Og jeg var sådan lidt, jeg synes jo godt, at man kan, jeg synes, at det må være en større styrke at kunne bevise, at vi kan vækste sindssygt mange brugere, og vi kan faktisk også allerede tjene penge på dem. Men der var det sådan lidt, ja, man skulle vælge en hest. Altså enten så gik man efter brugerne, eller så gik man efter at blive en sund forretning. Og det kan godt være, det er bare mig, der har totalt misforstået det der venture game der. Men altså bare sådan, man skal for fanden tjene nogle penge på et eller andet tidspunkt. Så det kan ikke være en ulempe, at man kan skalere brugere, men samtidig kan man også faktisk tjene penge på dem. Jeg kan ikke se, hvorfor man ikke skal kunne. Men altså, det er nok bare mig. Ja, man er bare sådan lidt tappet for energi bagefter, fordi det er sådan lidt, så ved man bare, så er det freaking forfra igen, ikke? Med nogle andre. Klokken den er 58, og jeg skal pitche for Seed Capital, som er den største danske venturefond, som har investeret i Mofibo og Vivino og Trustpilot og GoMore og alle mulige andre kæmpe store startups. Det var faktisk de allerførste, jeg pitchede for nogensinde, som jeg synes gik sindssygt godt dengang, og som jeg nu bare godt kan se var en kæmpe maveplasker. Så skulle jeg have blevet lidt skarpere siden da. Ja, det vil så vise sig. Jeg er sgu egentlig rimelig nervøs faktisk. Så nu skal jeg virkelig sørge for ikke at blow det op. Og så er det første gang, jeg ligesom skal prøve at pitche ud fra vores nye pitch deck. Og jeg besluttede mig for ikke at spørge, om jeg må filme derinde, fordi det er sådan lidt første møde, og det er med en ny fyr, som jeg ikke har mødt før. Så det er sådan lidt, jeg gider bare ikke, at det skal
ligesom tage fokus fra pitchet, så... Og så har jeg jo bare totalt tiden imod mig, fordi man siger jo altid, at man skal ud og rejse penge, når man ikke har brug for dem. Jeg er bare sådan lidt, okay, hvem fanden har ikke brug for penge i det her game? Og det skal helst gå lidt stærkt. Men det kan man jo ikke rigtig sidde og give udtryk for. Man bliver nødt til på en eller anden måde at give udtryk for, at man er helt cool og 4 minutter. Og egentlig ikke har brug for pengene, men man bare sidder der sådan lidt, fordi at, så er det bare en intro-agtigt, ikke? Men jeg har jo sindssygt meget brug for pengene. Nå, nu må vi se, hvordan det går. Nu er der så lige dumpet endnu et mailsvar ind fra en investor. Og det er jo bare, som det plejer at være, kan vi godt sige. Det er endnu et afslag i rækken af afslag. Og det er sådan i virkeligheden bare en afret af det samme svar, som jeg har fået efterhånden, synes jeg, lidt for mange gange her den seneste tid. Som sådan et fedt og tak, men nej tak. Hej Morten, beklager ventetiden. På trods af den flotte fremgang i tallene, der var den igen, var der desværre ikke nok interesse til, at vi vil investere. Hvis jeg skal prøve at kondensere den feedback, jeg fik, så tror jeg, at alle anerkendte, at det var ved at blive en god og sund virksomhed. Desværre manglede der en tro på, at det bliver til den milliard-exit, som venturekapital kræver. Jeg håber virkelig, du finder en anden investor, og jeg ønsker jer alt det bedste. Det er venligt. Det må jeg sgu snart få lidt for mange af, synes jeg. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad tænker I, både om de tilbagemeldinger, jeg har fået, og hvad tænker I, strategien skal være? Vil du starte, eller skal jeg starte? Du må gerne starte. Så det er jo bare nej, og så er det sådan ligesom, nu skubber vi lige limiten for månedlige aktive brugere en faktor 10, eller altså en faktor op. Og så kan du go chase det. Hvis du kommer tilbage der, så er det fint jo. Og så når du kommer tilbage med det, så har de ikke committet sig til noget som helst. Og du har potentielt set risket selskabet for at nå noget, der ikke nødvendigvis holder dig i livet. Så på den måde synes jeg, det er meget forudsigelige venture-svar. Det vi har svaret er nej tak, nej tak. Og når vi spiller det venture game, som vi gør, og som der er, som jeg kan have fuld respekt for at gøre, så må man forvente, at der kommer en masse af dem, og man bare skal ligesom køre igennem alle de venturefond, man kan, indtil der er en, der ser magien i dig og jer, og som så kommer. Og det kræver stort set Morten fuldtid og alt hans humør at sidde med de der. Nå, men det gør det jo. Altså, jeg synes faktisk, det er en vigtig faktor med for det der. Det er noget af det, jeg tror, der har drevet mest. Det er jo også Vi skal have humørfaktoren faktisk ind til en budgetpost. Og sidde og pitch til de der venturefonder, men det er enormt svært at trænge igennem til dem. Det er enormt svært, at de forstår det. Og den der voldsomme arrogance, der kan inkorporeres i 25-årig venture scout, er meget uforståeligt. Hvad hvis du kommer tilbage fra USA? Er der en venture scene der er lidt anderledes, og som måske er villigere til at køre på en lidt anden risikoprofil, for alt andet lige er det danske marked for venture jo ikke sådan kæmpestort, og konkurrencen er ikke sådan enormt voldsom, og de tager ikke særlig store tickets i forhold til udlandet. Den ene side af min holdning til de tilbagemelder den situation, vi er i. Den anden side, det er, at jeg synes, at rigtig kommercielt gør I det enormt godt, og jeg synes, I er dygtige til at tjene penge. Og jeg har en oplevelse af, at det kunne man gøre meget bedre, hvis man brugte mere energi på det. Og at hvis jeg var dig, så var jeg ved at være der, hvor at jeg trykkede hårdt på at køre med cash flow. Altså hvor jeg virkelig vil sige, hvis jeg kom hjem fra USA, og der ikke var en, der bed, så vil jeg lægge mine marketingkroner, mine investeringskroner, så vil jeg lægge den der. Der skal ikke særlig meget mere til, hvis noget til, før vi har det produkt, vi altid har drømt om, og som vi kan trykke på. Altså det kommer jo ikke til at være en dårlig ting for venture-casen, at I har en forretning. Ligegyldigt hvad, så rammer I jo en A-runde på et tidspunkt, og der er omsætning bare vigtig. Altså det er bare et kæmpe entry point til
A-runden, at du har vist, du har en forretning, så kan det godt være, at der sidder en eller anden, men flere mundtlige brugere, men når du rammer A-runde-drengene, så har vi i hvert fald ikke stødt ind i nogen som helst, som ikke sidder og kigger og siger, okay, men hvor forretning? Og så kan du så lave en A-runde, som er sådan baseret på noget mere visionsagtigt, men så er du ude igen og prøver at snakke udenom din omsætning. Så kan det godt være, at mange brugere er dejligt og sådan noget, rejser en fed metric, at hey, vi har 40, 50, 100.000, hvad var det, siger 120.000 månedlige aktive. Var det 250.000? Ja, det er virkelig mærkeligt. Er det ikke, at altså, man har 750.000 børnefamilier, ikke? Okay, så vi skal bare have en tredjedel af alle børnefamilier, for det er interessant for jer i en seed-runde. Ja, nej, det er ikke sådan en seed-runde, der fungerer, det er sådan en B-runde, der fungerer. Altså, du kan ikke have den lave risiko. Så det tal, tror jeg, I kan chase for evigt og få de der sådan, vi tør ikke investere nu, så vi siger bare et højere tal til ham. Svar. Det, som du skal pitche for at vinde de penge til at lave hockeystikken, er jo hockeystikken. Ja. Jamen, det er det, jeg mener. Hvor mange møder går du ind og siger, helt ærligt til investoren, der sidder der nu og siger, jamen det vi har gjort indtil videre, det er at drive det her, og det ser rigtig godt ud, og når vi når hertil, så er hockeystikker forretning sådan her, på grund af X og Y, og det er det, du investerer. Og så bare kigger dem lige i øjnene og mener det. Altså, det er jo ikke dit game, altså, det er jo ikke sådan, du er, og det betyder ikke, at du ikke skal følge det der venture game, eller den der venture model, du er i til enden. Og det betyder bare, at hvis du kommer til et punkt nu, hvor og du kører det igennem et godt stykke, og det er lige så hårdt både for dig, og at du får lige så hårde svar tilbage, så synes jeg, det er værd at sige, okay, jamen så fuck it. Det I har i forhold til mange andre forretninger, der er i det her sådan, vi vil gerne fonde 5-6 millioner kroner scheme, det er, at I har en reel forretning. I har et fremragende produkt i Bombino, som folk gider bruge. Der er i hvert fald et eller andet element i at blive det ego. Altså det, der fungerer skide godt, for det er ret tydeligt. Og det er der skal leve med den her bagefter også. Altså det går pis godt, så der er også noget, der skal fast i. Det er ikke, fordi vi skal være ambitiøse, men blive der, hvor man ligesom synes, at man driver en forretning, man har lyst til at drive. Og det er så det, jeg ikke selv kan se midt i alle udfordringerne og afslagene. At det faktisk går ret godt. Og derfor kommer jeg tit til kun at fokusere på alle problemerne og det, der ikke fungerer. Og så bliver jeg bare mere og mere glad for Go Littles bestyrelse. Og ligesom problemer kan dukke op, når man mindst venter dem, ja, så er det modsatte heldigvis også tilfældet en gang imellem. Kan I huske, jeg min debut på parkeringspladsen herude? Da jeg kørte ind i hende der. Så sker det, kommer kørende, jeg bakker til, parallelparkering, der var lige en plads. Jeg synes egentlig, det var en fin plads. Ja. Lige pludselig siger det sådan, ikke sådan noget gunk eller sådan noget, men bare sådan meget lidt. Og jeg tænkte bare, fuck man. Nå, så skrev jeg en slidseddel på et stykke køkkenrulle til hende jo. Og så gik det sgu lige et par dage, så tænkte jeg, så fik jeg bare en mail her. Hej Morten, beklager du ikke har hørt fra mig. Jeg tænker at droppe at gøre mere ud af parkeringssagen, da bilen står til udskiftning og skal gives til et ungt familiemedlem, som er ligeglad med lidt skrab i lakken. Du skal have stor tak for din værdighed, meget prisværdigt. God dag, hilse Stine. Sejt. Er det ikke meget sejt? Ja. Ej. Måske jeg så fucket det hele op bagefter, fordi nu er jeg så skrevet, og det kan godt være sådan et stalker-agtigt, så vil jeg sende hende et eller andet, ikke? Og så kan jeg bare først tænke over, at jeg havde skrevet, så skal jeg bare, hej Signe, tak for besked, altså tusind tak, det er umanerligt pænt af dig. Må jeg under alle omstændigheder få din adresse, altså skrevet. Ja. Og det har hun så ikke svaret på. Så kan jeg bare gøre det, hun tror, at det går bare tør. Altså PS, jeg vil bare sende dig et eller andet, ikke? Nå, men er det ikke meget sejt? Jo, virkelig sejt. Det kan betale sig at sætte sædler i forhuden, vil jeg bare sige. Ja. Så er vi landet. Det var sgu lige før, vi ikke kom ind i landet. Du er i hvert fald ved at ryge ud igen. 3, 2, 1, yes, yes, yes! Very nice. That was good. Ready to change the world? I saw